Ellers så er det jo et menneske, der er omsorgsfuldt, tænker på andre. Jeg synes, det perfekte menneske er et menneske, der tør anerkende sine fejl og derved lære af dem. Det perfekte menneske, efter min mening, burde have mange penge, have et rigt liv, ens forældre, som faktisk kan betale det hele for ham. Men han skal stadigvæk ikke være selvisk. Han skal stadig kunne stole på andre mennesker, stole på sig selv og være lidt givende i det. Og ikke gå rundt og hovere for meget, om han har for mange penge. Jeg synes, det perfekte menneske er et menneske, der gør noget uselvisk. Ja, eller i hvert fald kan finde ud af at sætte sine behov på samme niveau som ens egne, sådan laver mellemting. Ja, det perfekte menneske, jamen det må være et menneske, der har det godt med sig selv. Jeg tror, det er nok det vigtigste for mennesker. Det er ikke så vigtigt, at vi går over mod andre. Det vigtigste, at vi har det godt med os selv. Mennesker, der har det godt med sig selv, det er et perfekt menneske. Jeg synes, det perfekte menneske er en, der er rigtig flot og tynd og slank og går i masser af mærketøj. Og man skal helst være model og have en rigtig, rigtig flot krop. Det perfekte menneske. Indbegrebet af det perfekte menneske, synes jeg, er, man er fuld af harmoni. Man har harmoni, og man har kærlighed til sig selv. Man skal elske sig selv, og sætte sig selv højere end alle andre. Skal være nøgen. Nøgen menneske. Så skal være meget høje også. Vi kan godt lide høje mennesker. Det perfekte menneske findes ikke, og heldigvis for det. Historiens forsøg på at opdyrke det perfekte menneske er altid faldet uheldigt ud. Der ligger racistiske undertoner, der ligger diskriminerende undertoner i det, og har et utiltalende ideologisk indhold. Nej, det uperfekte menneske, det er langt mere interessant, hvad Jørgen Leths bog og samme navn jo også viser. Det er fejltagelser, man kan lære af. Det er, at man ønsker at udvikle sig, at kan udvikle sig, det er jo netop fordi, der er nogle ting, man gerne vil gøre bedre. Så det uperfekte menneske, det er langt at foretrække.